I disse to sale skal vi se på det gode menneske, sådan som det så ud fra en kristen synsvinkel i 1400-1600-tallet. Her er malerier af bibelske figurer som Jesus og Jomfru Maria, men også af personer, som støttede kirken økonomisk. Værkerne hang typisk i kirker og kapeller, men nogle af værkerne var private og blev brugt som redskaber i den personlige andagt. For eksempel havde mange små altertavler derhjemme, og enkelte værker kunne endda tages med på rejser. Altertavlerne kombinerede ofte stifterportrætter og religiøse motiver, der slog bro mellem den virkelige og religiøse verden. I 1400-tallet var det almindeligt, at kristne bekymrede sig om livet efter døden. Frelsen og det evige liv var inden for rækkevidde, og var man et godt menneske, udførte man gode gerninger og gav gaver til kirken, til de fattige og nødstedte. De fleste havde råd til at købe et afladsbrev, som dengang var lig med syndsforladelse, men folk med penge på kistebunden, som manden her, kunne gå meget længere og for eksempel donere en altertavle. En sådan gave gav ikke blot frelse og evigt liv, men også prestige og høj social status. Billedet her viser en mand med en rosenkrans. Rosenkransens perler hjalp den bedende med at huske, hvilken bøn han var kommet til. Det var ikke kun kirkens fromme kristne, der lod sig portrættere fordybet i bønner. Også helt almindelige mennesker lod sig portrættere i dyb bøn. I det hele taget var det realistiske og hverdagslige, fundamentale redskaber i kunsten. I 1400-tallet befinder vi os nemlig ikke længere som i middelalderens maleri, i en verden uden tid og sted, men derimod i det, der dengang var den virkelige verden. I dette værk handler det igen om det enkelte menneske. Umiddelbart ser det ikke ud af meget. Åbner man midtstykkets fløje, kommer myriader af figurer til syne indrammet af filigranagtigt løvværk. På venstre fløj ses korsbæringen, hvor Kristus sejner under korsets vægt, mens en romersk soldat sparker og håner ham. I midtstykket ses en korsfæstelse, hvor romerske soldater til hest næsten optager hele forgrunden, mens den korsfæstede Kristus og røverne Gestas og Dismas ses i baggrunden. I højre sidefløj ses en korsnedtagelse, hvor Josef af Arimathea og Nikodemus lemper Kristi lame ned fra det T-formede kors. Og langs den nederste kant løber en udskåret indskrift med en bøn, der handler om Kristus, og om at hvert enkelt menneske skal tage sit kors på sig, ligesom han gjorde. Altså igen, det gode menneske. Et andet værk, der kan åbnes, er den såkaldte bedenød. Det er, som altertavlerne, en mikroskæring udskåret i buksbom, og et af den tids håndværksmæssige mirakler. Åbner man bedenøden midt på, titter mikroskopiske relieffer af korsbæringen og korsfæstelsen frem. Og langs kanten på den lille fine perle kan man læse en udskåret indskrift med kunstnerens signatur på latin. Adam Theodricime Fecit, samt en bøn til Kristus. Bønnen handler om at følge Kristi eksempel som et godt menneske i håbet om frelse. Bedenøden var en kostbar genstand, som udfordrede den menneskelige skaberkraftsformåen. Den var forbeholdt de rigeste i samfundet, og var man den lykkelige ejer af en bedenød, flashede man den gerne dinglende fra bæltet i en gylden kæde eller i rosenkransen. En næsten identisk bedenød findes på Rijksmuseet i Amsterdam. Den har man for nylig undersøgt, og ved hjælp af elektromagnetiske røntgenoptagelser fandt man, at den midterste del af de mikroskopiske relieffer er skåret ud af et stykke træ og ikke sat sammen af enkeltdele. Man fandt desuden ud af, at der skjult inde i bedenøden var et trævlet materiale, som nok indeholdt duftstoffer. Bedenøden var altså ikke kun en fryd for øjet, dens duft hjalp også i selve bønnen. Bønnen for det gode menneske på vej mod frelsen og det evige liv.